Så hvad er der sket undervejs? Hvad er det, der har fået medarbejderne overbevist? Altså, I havde jo en lang række aktiviteter sat i værk, men hvad er det, der sker undervejs, når sådan nogle aktiviteter begynder at spille en rolle i en koncern? Jamen, der var jo mange elementer af det. For det første var der jo sådan en hel masse undervisning. Der var jo, vi holdt jo kurser og sørgede for, at nogen holdt kurser i alle mulige discipliner omkring det at starte virksomheder op og go-to-market-strategi og så videre. Altså alle de her ting. Og det fandt de ud af, en del af dem, der arbejder i kerneforretning, det kunne de rigtig faktisk godt bruge nogle elementer af. Altså selv når du sidder i en kerneforretning, så er det faktisk meget smart, at du ved, hvordan kommer jeg ud på et nyt marked med et produkt. Så der var mange elementer. Der var også elementer som, at efterhånden som flere og flere kom i berøring med Danfoss Ventures, for eksempel gennem de her konkurrencer, vi kørte, var de jo ambassadører, når de kom hjem. Når de tog hjem i deres organisationer igen, så havde de jo fået en helt anden forståelse for, hvad var det her, det gik ud på, og at det egentlig slet ikke var sådan noget højtflyvende pjat, men egentlig var fuldstændig benhårdt, operationelt om, hvordan får man sat et nyt projekt i verden, så det fungerer og får den organiseret bedst muligt. Og den forståelse tog de med hjem og plæderede rent faktisk i de lokale afdelinger, de kom fra. De kom jo helt fra hele verden. Det kunne vi jo se efterfølgende, så der var mange elementer i det, og så var der selvfølgelig også det at kommunikere hele tiden. Så det var ikke sådan én ting, der gjorde det. Det var en kamp over en bred front i en årrække at få den forståelse ud.